Ja, vi har om oxidation og reduktion inden for redoxreaktionen. Jeg vil nu fortælle om oxidation, reduktion og oxidationstal og spændingsrækken. Først oxidation, eller med andre ord iltning. Det er, når et metal går i forbindelse med noget ilt for at blive et ikke-metal på ikke-metallisk form. Altså det kommer på en enten gasform eller på en anden form, end det førhen har været. Ja, og reduktion, det er det samme som en elektronoptagelse. Det vil sige, at et atom, molekyle eller ion optager elektroner. Stoffer, der reducerer andre, kaldes reduktionsmidler i for eksempel hydrogen, brint og visse metaller. Ved en reduktion skal der samtidig ske en oxidation. En sådan reaktion kaldes en redoxreaktion. Ja. Og oxidationstal, det angiver, hvor villigt det er til at afgive eller optage de elektroner, der måtte være i luften. Så hvis den har et oxidationstal på 7, så vil den gerne tage 7 elektroner. Modsat O, som vi altid ved er minus 2, den vil gerne afgive 2 oxidationstal. Eller elektroner. Spændingsrækken, det er en række, der indikerer, hvor villige eller hvor nemt det sker i de forskellige stoffer. Hvor nemt den er til at afgive eller optage, eller med andre ord, hvor glad den er for at blive på den nuværende form eller på en ikke-metallisk form. Hvor et metal som kalium er rigtig glad for at afgive elektroner, så den kommer på en ikke-metallisk form. Hvorimod sådan noget som U er meget modstridig, når det gælder om at afgive elektroner. Yes, og så vil vi så lave en afstemning af redoxreaktioner, og her har vi en sur opløsning, hvor vi så starter med at se på O's oxidationstal. Det er altid 2 sekunder. Det er altid minus 2, som vi kender fra reglerne. Så vi skriver minus 2, og vi husker at skrive romertal. Så kan vi se, at det er i alt så er det negativt lavet minus 1. Så det skal i alt give minus 1. Så vi har først minus 2, og vi har 4 oxygen atomer, og så er vi så nødt til at gange med 4, så vi har så minus 8. Og derfor er vi nødt til at have plus 7 mangan atomer. Og vi fortsætter over, her har vi oxygen igen, så vi ved selvfølgelig, at det er minus 2. Og så her ved hydrogen er det så plus 1, det kender vi også fra reglerne. Så vi skriver plus 1, og så kan vi så se, at det skal give minus 1. Så vi har først plus 1, og så minus 6, så vi ganger minus 2 gange 3, så har vi 5. Og så siger vi, når det skal give minus 1, så siger vi plus 4. Så vi skriver 4. Og hvis vi så går videre, kan vi så se, at her er det en ion, og så kan vi så se, at den er positivt lavet, der sådan er plus 2, så derfor kan vi egentlig bare skrive, at oxidationstal det er plus 2. Og igen skriver vi minus 2 ved oxygen, da det er, ja, det var som klar før, at den er altid minus 2, og så her står det så, at den skal være lige med minus 2, så vi skal have svovl til at være plus 6, fordi vi har 4 oxygenatomer, og da 4 gange 2, det giver 8, plus 6, det giver minus 2, som så er ladningen. Yes. Og nu vil vi så kigge på oxidationstallet. Først så har vi mangan, som er, den starter med at være plus 7, og så slutter den med at være plus 2, så derfor kan vi så regne ud, at den går 5 ned. Så har vi den anden, det er svovl, som kan vi se, her er den plus 4, og så bliver den så plus 6, så kan vi så regne ud, at den går 2 op. Og så skal vi selvfølgelig se, at vi skal have et tal, som begge tal går op i,
Så så starter vi med at sige, at 2 gange 5 er lige 10, og her gange vi så 5 gange 2, som så også er lige 10. Og derfor, hvis vi så har mangan, det er 5, eller vi gange med 2, så skal vi så skrive 2 her, og ved svovl, så skriver vi 5, fordi vi ganger med 5, og det samme gør vi over på den anden side. Og så kan vi så kigge på ladningen, hvor vi så skriver venstre og højre her. Hvor vi først ser, at vi har ved det første molekyle, eller første kemiske forbindelse, så har vi 2 gange, altså den er negativt ladet, altså minus 1, og så gange vi 2 gange minus 1, så har vi minus 2, og ved det næste har vi så, den er negativt ladet igen, og så gange vi 5, så vi har minus 2, minus 5, så er der minus 7. Så skriver jeg minus 7 på den her side. Og over på den anden side, her har vi så 2 gange plus 2, så vi har plus 4, og så minus 20, minus 10. Så vi altså har 5 gange minus 2. Yes. Så vi har plus 4, vi har 4, og så har vi 5 gange minus 2, så vi har altså 4 minus 10, og det giver minus 6. Yes. Og da det så, kan vi se, der står sur opløsning, kan vi så regne ud, at vi skal tilføre H+ ioner. Og hvis vi så går ned og kigger på ladningen, så når vi tilfører H+, så er vi så nødt til at gøre det på venstre side, da den er lavest. Så vi går over og skriver, så kan vi så se, at vi kun skal have plus, vi kun skal have 1 H+ ion, da ellers så går det ikke op. Vi kan også skrive her kan vi lave en pil, hvor vi skriver H+. Og så kan vi så se, at og nu tæller vi så, hvor mange oxygenatomer vi har. Og først kan vi se, at her har vi 8, og så har vi 15, og det er 23. Så vi kan skrive, over på den ene side har vi 23, og så på den anden side har vi så 5 gange 4, så vi altså har 20. Så kan vi så se, at oxygen, altså nu skal vi tilføre vand, så når vand det selvfølgelig har en oxygenatom i sig, så skal vi så have 3 af den på højre side, da det vil så gå op. Så vi kigger her, og så tilfører vi 3 H2, 3 H2O, 2 sekunder, og det samme gør vi også her. Og så kigger vi her, hvor vi har, så nu kan vi så tælle, hvor mange ord vi har. Nu kan vi så se, at det går op, så vi kan se, vi har selvfølgelig 23 på den ene side, og så har vi 23 på den anden side. Og så kan vi så, for at være sikker, så kan vi tælle på atomerne og se, om vi har lige mange der, for at være sikker på, at vi har gjort det rigtigt. Så kan vi se, at vi har 5 H'er her, og så plus 1 H, så har vi 6. Og så 3 gange H, 2 H, det har vi også 6. Så det går op.